af gudstjenesten, og han er jo travlt med at fokusere på Guds ord, som I kan se, så det bliver så rent og helligt, som det overhovedet kan være. Velkommen Jeppe til fælles gudstjeneste her på Frederiksberg. Ja, tak skal du have. Det er dejligt at blive importeret her til min egen kirke. Yes, jamen vi skal jo simpelthen have dåb. Vi skal døbe 2 dåbskandidater, som efter i dag ikke længere er dåbskandidater, men er døbte. Så det er jo fedt. De kommer op på scenen lige om lidt, når det lige har fundet sig til rette inde bagved. Men inden da kan jeg da lige fortælle lidt om, hvorfor vi døber i Københavns Frikirke. Hvad er grunden til det egentlig? Og den første grund, det er, fordi at det er noget, som Jesus fortæller os, at det skal vi faktisk gøre. Det er en befaling fra Jesus. Den famøse missionsbefaling, der står sådan her. Jesus, der siger, mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i Faderen og Søndens og Helligåndens navn. Og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer, og se jer med jer alle dage, indtil verdens ende. Så vi døber til et navn. Vi døber til Jesu navn. Og Jesus han siger om sig selv, mig er givet al magt i himlen og på jorden. Og så plejer jeg at spørge, hvor meget magt er der så tilbage? Med al magt i himlen og på jorden. Så Jesus han sætter sig over magter og myndigheder, åndeligt set og i verden. Og derfor siger han, derfor skal I døbe til det navn, til mit navn, til Jesus navn. Så i dåben, der følger vi op på det her, og døber og bliver kristne. Nogle, der får navn af Kristus, og nogle, der følger efter Kristus. Og så fortsætter han faktisk, og det kommer vi ind på lidt senere også, men han fortsætter med at sige, i det I lærer dem at holde alt det, jeg har befalet jer. Og der taler han til os som kirken, som os, der har taget imod ham, at være nogen, som der er med til at tage imod dem i det her fællesskab og gå med dem den her vandring. Så vi døber, fordi det er en befaling. Så døber vi også som en efterfølgelseshandling. Fordi Jesus han blev døbt, så tænker vi, så er det en meget god idé faktisk at blive døbt også. Når det er noget, Jesus han gør, så er der som regel noget visdom i det. Og hvis Jesus han har brug for at blive døbt, så har vi måske også brug for det. Et andet sted i Bibelen, der står der om dåben, at den er en god samvittighedspagt. Og der er det her med dåben, at vi tror faktisk ikke på, at det er dåben, der frelser. Vi har ikke i vores kirke sakramenter, så vi tror ikke dåben er det, der frelser. Vi tror ikke nadveren er det, der renser os for synden. Men dåben, siger Peter, er en god samvittighedspagt. Det er en ydre bekendelse på noget, som der sker inden i os selv. At troen, det er det, der kommer af, at vi i hjertet tror og med munden bekender, som Paulus siger i Romerbrevet. Så hvorfor døbes? Det er ligesom når vi tager, kan du se her, ringen på fingeren. Når vi bliver gift med vores ægtefælle, så er det ikke der kærligheden starter, vel? Men så er det en bekendelse, en ydre bekendelse over for Gud og for mennesker, over for kirken, at det her, det ønsker jeg skal holde. Jeg ønsker, at du skal være herre i mit liv, Jesus. Så det er en bekendelse, en ydre bekendelse på noget indre, der er sket. Og Paulus taler også om det som, at vi ikke længere hører under syndens lov, men nu hører Guds rige til. Det gamle liv er forbi, og noget nyt er begyndt. Så det er en lydighedshandling, en befaling. Det er en efterfølgelseshandling, noget vi gør, for Jesus han gjorde det, og derfor har vi også brug for at gøre det. Så er det en bekendelse. Det er en bekendelse over for himlen, at vi hører himlen til. At vi ønsker, at himlen skal virke, ikke bare iblandt os, men igennem os. Det er en bekendelse over for kirken, for Kristi legeme, Jesu hænder og fødder. At vi er en del af kirken. Vi tilslutter os kirken, ikke bare lokalt, men med stort K. Men også lokalt. Og her kommer det her ind, at vi tilslutter os en lokal kirke, et fællesskab,
nogen vi kan gå sammen med, nogen som vi kan lære sammen med. Ligesom når vi træder ind i ægteskabet, så er det ikke fordi, jeg kender alt om den her person, men der er stadig en masse, vi skal lære sammen, der er en masse, vi skal opdage sammen. Og på samme måde i dåben bekender vi os til kirken, og kirken siger, ja, det skal vi også sige lige om lidt. Så kender vi over for verden, at vi er færdige med verden, med det, der kommer fra den, at det ikke det, der skal fylde os. Det er ikke det, som der er der giver os vores dybe lykke eller tilhørsforhold. Og så er det en bekendelse over for Satan, at vi er så færdige med ham, og han ingen magt har over os i vores liv. Så derfor døber vi. Og så hvad skal der til for at blive døbt? Så skal man lige have gennemgået en teologisk uddannelse. Lige har siddet 5 år på kirkebænken, og dåben er en begyndelse. Du tager imod Jesus, siger, jeg vil gerne have dig som herre i mit liv. Så nu starter det, og nu går vi sammen. Så det er det, vi gør her i dag. Og nu spejder jeg lidt efter mine dåbskandidater. Mohammed, vil du komme herop? Og Andreas, sidst jeg så ham, der var han herinde. Fedt. Ser det ikke godt ud? Så det, jeg har fortalt jer, det har vi selvfølgelig også snakket om, så den er afklaret. Så når vi døber, så døber vi jo også på egen bekendelse. Og derfor er den dåb, vi praktiserer, det vi kalder for en troendes dåb. Så derfor skal vi høre, hvorfor er det, I gerne vil døbes? Så Andreas, skal vi starte med dig. Hvorfor vil du gerne døbes? Jo, jeg vil gerne døbes, fordi at for cirka 6 måneder siden, der mødte jeg 2 flinke fyre fra den her kirke, der hedder Andreas og David. Jeg var på Rådhuspladsen med min søster, der sidder derovre, og så var vi bare helt tilfældigt. Så spurgte de, vil du med i kirke næste uge? Og så, det kunne jeg ikke. Men efter den, så kom jeg. Og så simpelthen, så sad jeg lige deroppe med Andreas og David, og så jeg begyndte bare at græde, fordi jeg følte lovsangen, den bare bevægede sig igennem, og jeg følte, at Jesus virkelig sagde til mig, nu er du fundet. Fedt, Andreas. Jeg har et ord til dig fra Bibelen, og det er faktisk 2 skriftsteder. Det ene, det er Hoseas 4:6, hvor der står, og det kan godt lyde lidt negativt, men det er faktisk virkelig positivt. Der står, mit folk går til grunde på grund af mangel på viden. Og så står der den positive side i ordsprogenes bog 4, 5-7. Der står der flere vers om, hvor vigtigt det er at søge visdom, indsigt og forståelse fra Gud. Og hvor meget det styrker ens liv. Så de 2 skriftsteder vil jeg gerne give dig nu. Andreas, Ole 4. På Herre Jesu Kristi befaling, og nu på din egen bekendelse om omvendelse og tro, døber jeg dig i Faderens, Søndens og Helligåndens navn, begravet med Kristus. Opstanden med Kristus.